Jeg tror aldrig, jeg skulle sige det her, men velkommen til en vlog her på kanalen. Mine damer og herrer, your boy er blevet fuldtidsvlogger. Og nej, bare roligt, det kommer sgu nok aldrig nogensinde til at ske. Men ja, for at være helt ærlig, jeg havde faktisk bare en sjov idé, jeg kom på. Og jeg tænkte, prøv at høre her, det skal være nu eller aldrig, fordi som I ved, så flytter JK indtil længe, det gør jeg også selv. Og jeg vil bare gerne lige nå at lave sådan en behind the scenes og relevant podcast. Det kunne jeg også godt gøre, når han flyttede, men jeg synes, det kunne være sjovt at lave sådan, mens han er der. Stadig bor der, hvor vi ligesom har lavet det sådan det sidste lange stykke tid, fordi så er det sådan en ting, man kan kigge tilbage på og tænke, nå, det var dengang. Jeg skal lige hurtigt beklage, at lyden måske ikke er den allerbedste. Først og fremmest, så bruger jeg bare den indbyggede mikrofon i kameraet, som ikke er så fantastisk, men ja, det er bedre end ingenting. Måske jeg kan investere i sådan en lidt bedre ind på et tidspunkt. Og den anden ting, det er, at der hænger sådan nogle to ting ud på siden af kameraet, som de hænger og dingler, og de larmer tydeligvis så fucking meget. Jeg har pillet dem af nu, så det er fikset til fremtidige vlogs, men ja, de er desværre i den her vlog. Jeg håber ikke, det bliver alt for slemt. Jeg beklager, jeg vil bare lige nævne det. Og jeg så tænker, at det synes også bare, at det kunne være spændende for jer måske. Jeg prøver at følge med, jeg prøver at se, hvad der foregår behind the scenes, hvordan vi sætter det op og så videre. Så det vil jeg prøve at tage igennem i dag i hvert fald. Og jeg skal lige hurtigt beklage, for som sagt, jeg har allerede prøvet at have vlogging før, så hvis det går helt af helvede til, så beklager jeg, men det er for sødt værd. Vi ser, hvordan det går. Men ja, jeg er legit lige stået op. Jeg står op her sådan klokken 8, og så gik jeg i gang med at redigere video, som står render nu. Let's go, baby. Jeg nåede nemlig ikke at redigere den i går aften, så jeg tænkte, jeg er nødt til at stå op endnu tidligere i dag, så jeg rent faktisk kan nå at få videoen ud senere i dag. Så den står og renderer nu. Når jeg så kommer hjem fra JK, så kan jeg uploade den, så hey, jeg skal i hvert fald ikke komme og sige, at jeg ikke giver mig bare en lille smule for den her YouTube-kanal en gang imellem, det vil sige, når jeg rent faktisk sådan vælger at uploade videoer. De andre gange, når jeg ikke uploader videoer, så giver jeg måske ikke så meget, så ja. Man kan sige, at noget af arbejdet begynder faktisk allerede hjemmefra. Det er selvfølgelig vigtigt, at jeg pakker de essentielle ting med i tasken. For eksempel et camlink. Det var det, jeg fik af JK Opinji, da jeg blev student. Det er lidt det, der gør, at vi faktisk kan optage podcasten. Det er jeg nødt til at tage med hver gang. Bøllehatten er selvfølgelig pakket. Og hernede i posen her, der ligger så de tre trøjer, jeg plejer at have hængende i baggrunden. Dem kan jeg selvfølgelig ikke lige tage op og vise jer. Det vil være lidt spild. I ser dem i podcasten selvfølgelig. Men jeg pakker altid det hjemmefra. Altid dagen inden jeg tager afsted, så er jeg sikker på, at jeg har husket det hele. Anyways, klokken er nu 10. Og toget kører fra Odense station til Fredericia kl. 10.36. Så har man sikkert et kvarter at køre op på banegården, og jeg vil selvfølgelig gerne vælge lidt god tid. Så ja, jeg tænker faktisk bare, at jeg smutter derop nu. Turen derhen bliver selvfølgelig på mit, som altid, trofaste elløbehjul, som jeg tager hver gang. Simpelthen en af de absolut fedeste investeringer, jeg længe har lavet. Og det er ikke sponsoreret noget, det her. Men hvis de ringer. Jeg ved godt, at jeg ved her tips, men hvis der er bare én ting, jeg glæder mig til, når jeg kunne flytte, så er det at skulle slippe fra det her. Bare at skulle slave på det her, ind og finde en plads hver gang. Det fylder det hele. Pengene det koster, tiden det tager osv. Ja, vi nærmer os så småt Middelfart station, og jeg kommer til at tænke på, I tænker nok alle sammen, Crafts, hvad får du egentlig tiden i toget til at gå med? Well, jeg får tiden til at gå med det her. Ja, der er rigtig mange. Generelt share jeg mine DMs på Insta altid åbent, fordi jeg egentlig godt kan lide folk bare skrive til mig, hvad end det er, om det er noget seriøst, eller om det bare har lyst til at skrive, hey crowd, what's up, altså, men jeg må også indrømme, at selvom jeg virkelig bestræber på at svare vitterligt alle af jer, så er det ofte ikke sådan lidt, for der er en del, og det er ikke fordi, jeg bare lige har tid til hver dag lige at gå ind og kigge og svare osv. Jeg gør selvfølgelig, at jeg kan få svare så mange af jer som muligt, helst gerne alle, men hvis der er nogen af jer, der sidder med her, som har skrevet, som aldrig har fået svar, så beklager jeg virkelig. Det bedste, jeg gør, det er at prøve at skrive igen. Og så håber jeg, at jeg ser den der, hvis jeg kunne, så ville jeg gerne svare alle. Jeg vil bare lige nævne det her, så der er ikke nogen, der måske føler sig snydt. Men det her togturen her er også en god måde ligesom at catch up med det på, fordi det er ikke fordi, der er så meget at lave. Well, så blev togturen overstået. Så kom jeg da så langt. Så en smag på løbehjulet igen, fordi nu går turen hen til JK. Men først er der selvfølgelig lige en ekstra ting, der skal ordnes. En banan og en munder. Det er pretty much sådan min morgenmad slash frokost på sådan en tirsdag her, hvor vi optager. Hey man! Nice. Jeg har lavet vlogger. Nice man! Du vlogger? Let's go, JK! Jeg laver en relevant podcast behind the scenes.
Okay. Sådan, du ved, ligesom Con, han gør med Sidemen-videoer. Så tænker jeg, vores podcast er basically lige så godt. Så vi... Ja. Vi laver behind the scenes. Well, jeg ved ikke, hvad I havde forventet, men det er studiet. Hvorfor betyder det, at det er et godt studie? Okay, vi tager noget. Boys and girls, det her det er studiet. Let's go. Det er rigtig... Jeg kan ikke. Jeg kan ikke hype det. Men altså, ja, så 669, let's go, seneste episode, sengestolene, trøjerne, og der hænger jeg faktisk ikke. Og ja, computeren vi optager fra står på en stol. Jeg kan ikke muligvis den der. Og JK har muligvis, oh my god. Det er sådan første gang nogensinde det er sket, og så får jeg det med på filmen, det er fandme. Og så har jeg titlen, hvordan JK er næsten... Nå, for faktisk ikke. Okay, jeg fik ikke titlen alligevel. Men nice, man. Og ja, og så lydkort, og det er forhåbentlig det, der bliver... JK er sure på det, som I kan se. Så ja, det er sådan... Det er sådan pretty much det. Faktisk. Ja. JK, har du egentlig nogensinde lavet en house tour her? Nej. Really? Nå, men JK, eftersom du ikke har lavet en house tour her, så vil jeg gerne tage... Jeg tager en forholdet. Så herinde, det første rum, der har vi Opinji. Yeah. Damn. Det er trist. Og så har man gået ind. Ayo, der er syg rumklang herinde. Skulle vi have til podcast herinde, JK? Ja, det gør vi godt. Nå, well, det var så Opinjis vers. Nu har han ikke mere. Altså, han er ikke død, men. Well, så fucking mukbang med JK. Så skulle vi lave mukbang. Jeg kan huske, Matt han sagde det engang, og så var jeg sådan lidt shut up, og du var sådan lidt, damn, det kunne faktisk være. Jeg kan da godt lave en, altså bare kan lide KFC-mukbang. Men KFC er faktisk ikke så dumt. Det er bare sådan, jeg forestiller mig bare, du sidder med sådan en bucket chicken, og så er det bare. Og ja, nu handler det så sådan set egentlig bare om at få sat det helt klart. Og nu er det så blevet tid til den ting, jeg nok hader. Allermest. Det er tanden. Og ikke nok med det, så skifter vi til nummer 70 i dag. Det vil sige, at skriv ikke kun et nyt tal, som om det ikke er nok, så nej, to nye. Ja, Abraham har fået nummer 9 at tage til Roma. Hvad? Jeg har bare fået nummer 9, men det er tæt på 9 at tage. Fuck off. Og således, mine damer her, episode 70, det er done. Ja, det jeg sagde tidligere, at en af de ting, eller den ting, jeg så mest frem til, når jeg overflyttede, det var Slip for Toe-turen. Jeg tror faktisk... Jeg tager tavlen med. Okay, shut up. Gør det? Nej. Okay, man fucking godt. Så mine damer her, her har vi the final picture. Wow. Det er du kommer hen, så vi kan optage. Hvad? Fem? Jeg skal lige respektere vloggen. Jeg laver en ny kanal, Kraus Vlogs. Subscribe. Anyways, boys. Det er tid til at optage podcast. Vi ses på den anden side. 2,5 timer senere, mine damer og herrer, så kom vi endelig i mål. Det blev, føler vi siger det tit, men det blev nok det længste podcast, vi har lavet nogensinde. Så hey, hvis det til jer, der nyder de lange podcast, I bliver i den grad forkælet. Så ja, så siger vi til det, JK. Er vi tilfreds med i dag? Ja, det er okay. Nice, man. Du ser rigtig... Jeg er træt. Okay, okay nice. Folk ved ikke, hvor hårdt det er op til en podcast. Det sidder bare. Fem. Der sidder folk derude nu, der lige har stået op klokken 6 for at møde op på et eller andet fakta eller sådan noget. Og der er folk, der står og råbte af dem i kassen, og de tænker bare, shut the fuck up, man. Anyways, jeg skal faktisk nå mit tog. Nej, ikke fordi jeg er travlt, men selvfølgelig, man skal lige nå til tid. Så ja, vi begynder at pakke, og så lad os begynde, når jeg ser jer igen, men... anyways, vi ses, når jeg cutter. Let's go poof vlogger og sådan noget der. Shit, jeg bruger det vlog, man. Oh well, ses jeg, Gabe. Har du nogen afsluttende ord til vloggen? Nej, faktisk ikke. Undtagen subscribe til Relevant Podcast. Ja, så går turen egentlig bare tilbage til stationen, hvor jeg har en lille smule travlt.
vi made det! Woop, woop. Let's go! Der er nok en her, der er rigtig glad for at se dig. Hej Fiona. Har du bare lagt af hele dagen? Bare stenet. Du laver kræfter med ingenting, mand. Vi drøger ikke engang til husleje. Hvad er det for noget? Nå, anyways, jeg skulle kede af det med, at ja, der var en del ting, der ikke blev vlogget. Jeg stod legit der på byens bro, det er sjovt, vi snakker faktisk om det i podcasten, som I så nok har set, sjovt nok. Jeg stod deroppe med kameraet sådan... Jeg blev bare ved med at stoppe hele tiden, fordi det legit bare var sådan, så kom der folk, og jeg sådan, jeg... I don't know, altså folk derude, der gør det. Fucking dybeste respekt til jer. Jeg kan ikke få mig selv til bare at stå og hey yo, what's up, snakker jeg ikke her, mens der bare går folk forbi og tænker, at jeg fucking skør, så ja, yeah, it is what it is. Ikke fordi det var så meget at vise, men bare gerne lige sådan, det er lidt mærkeligt sådan, nu tager jeg hjem, nu er jeg hjemme, sådan, man kan gerne vise noget lidt imellem, så ja, det er hvad det er, og igen, jeg sidder sådan i toget også bare sådan, ja, faktisk ikke du så sidder og blog her. Well, honestly, det tror jeg faktisk bare, at jeg bliver god til, ellers så er det noget, der kommer med tiden til sidst, så tænker man, så kan jeg bare fuck it, så... Ja, men lige pt. Så er det nok ikke den vej, jeg skal gå. Men af så er vi mens jeg prøvede det. Og ja, så skal der egentlig bare pakkes ud. Så blev det også gjort. Så er der faktisk kun lige én sidste ting, vi mangler. JK ligger fin ind i Google Drive til mig, som jeg kan downloade. Efter det, så er det bare om at load up Sony Vegas. Åbne mappen med alle vores podcasts, der er i hvert fald en del, der ligger her, ikke har fået slet i lang tid. Ja, smid filen ind, så har vi den her, og så er det egentlig bare meget kort om lige at sørge for, at man selvfølgelig sjovt nok starter podcasten, før jeg rent faktisk begynder at snakke, og selvfølgelig cut den, når vi er færdige. I øvrigt et fantastisk sekund, jeg lige valgte at stoppe på. Legit, boys, 2 timer og 28 minutter. Det er legit for sindssygt. Men ja, når det egentlig er gjort, så er det sådan set bare at sætte den til at render. Det tager ofte rimelig lang tid, det tager rimelig mange timer, så det jeg plejer at gøre, det er, at jeg sætter den altid til at render om natten. Så når jeg vågner op næste morgen, så er den bare klar til at blive uploadet. Ellers så, jeg står virkelig og tænker, at der er noget, jeg sådan misser. Altså, det er jo ikke fordi, jeg kunne tage igennem hele processen, altså... Det er jo ikke fordi, at der er så meget andet spændende at se, kan man sige. Men jeg føler i hvert fald, at jeg har sådan været godt rundt omkring det hele. Hvis der er noget, I måske tænker, det vil jeg gerne lige have haft, du tog med, Crowd, så skriv en kommentar med det. Så må jeg bare svare jer der i stedet for. Der er en ting, der pisser mig lidt af, og det er, at jeg glemte mit camlink hjemme hos JK. Det der gør, at jeg kan optage med mit kamera som webcam. Så nu skal jeg bruge mit gamle Logitech webcam den næste uge. Goddammit. Lige på det punkt glæder jeg mig også rigtig meget til, at JK flytter, fordi hvis jeg glemmer det, så kan jeg bare cykle hen til ham igen og hente det. Da, anyways, boys and girls, det var mere eller mindre det for den her vlog her, så jeg er ked af, at jeg ikke kunne få sådan mere med sådan mig, der var ude i offentligheden, sådan, når jeg sad i toget eller sådan noget der, men som sagt, I tried. Jeg dur simpelthen ikke til det der. Jeg ved ikke, hvordan folk gør det, men det kan være, det er noget, der kommer med tiden. Men ja, udover det, så... Var det egentlig mere eller mindre det for den her video her, så ja, mere er der faktisk ikke at sige end tusind tak fordi I er med alle sammen. Jeg håber virkelig, I har nydt det her faktisk. Meget anderledes content, men jeg synes virkelig, jeg har virkelig gået og tænkt længe på at lave det her, så jeg håber i hvert fald, det er noget, I har sat pris på at se os, fordi ja, igen, det er ikke lige det, man forventer, jeg laver på min kanal. Og ja, så er der vist heller ikke mere at sige end selvfølgelig, som sagt, som altid, tusind tak fordi er det som er alle sammen. Hvis I nydte den her video her, så glem endelig at gå ned og smide like på den. Subscribe til at se mere. Og vi ses.